Vi har om ledeblokke, og vi skulle så finde ud af, hvad det er og hvor det kommer fra. Når man skal bedømme, hvor istidens aflejringer de er kommet fra, så kan man for eksempel benytte sig af de aflejrede større sten, som kaldes for ledeblokke. Og de er et vigtigt redskab til ligesom at finde ud af, hvor den her is den kommer fra. Og udgangsmaterialet for ledeblokken, det er grundfjeldet, for eksempel Norge, Sverige og Finland. Under istiden, der bevægede der sig enorme gletsjere ned over Danmark. Og inde i de her gletsjere, der lå der jord, sand, grus og sten, som ligesom havde revet sig løs fra klipperne i Norge og i Sverige og Østersøområdet. Og når de her klimaer de blev varmere, så smeltede isen i gletsjerne væk. Og tilbage der var der de her tykke aflejringer med sten, som der har været transporteret af naturkræfter fra gletsjerne. Og ledeblokke de er karakteristiske ved deres farve og deres mineralsammensætning. I Kinnekulden i Sverige består grundfjeldet af bjergarten Kinediabase. Ledeblokke, som består af Kinediabase, viser, at isen har passeret området omkring Kinnekulden og har derved transporteret fragmenter af den underliggende bjergart til Danmark. Ved at studere ledeblokke har man kunnet adskille de forskellige aflejringer ved de forskellige isfremstød. Man har med den viden kunnet se, at aflejringer med mange ledeblokke fra Vestsverige, hvor der som sagt var Kinediabase, er aflejret af Änø-isen, mens noget moræne med mange ledeblokke af Østersø kvartsporfyr og Ålands kvartsporfyr er aflejret af den ungbaltiske is. Der findes også andre ledeblokke, som er meget let genkendelige, som f.eks. Larvikit og Rummeporfyr, som er fra Oslo-området, og som har bragt hertil af det norske isfremstød. Og vi kan også se på den her figur, hvordan at Kinediabase og Rummeporfyr og Larvikit og Bredvadporfyr er trukket ned over Danmark nordfra, og har lagt sig op i den nordlige del af Danmark, og de andre herovre, Brun Østersø kvartsporfyr og Ålands kvartsporfyr, er kommet ned og lagt i Syddanmark. Der findes 3 slags ledeblokke. Den ene er vulkanske ledeblokke, som er dannet ved temperaturer, der er så høje, at stenen smelter. Smeltningen er foregået dybt nede i jordskorpen. Smeltet sten kaldes ofte for magma eller smelte. Lava er magma, der er kommet op af en vulkan. Denne sten mangler stribning og lagdeling. Mineralkornene er tilfældigt orienterede, man taler om puslespilsmønster. Så har vi de sedimentære ledeblokke, som er dannet ved sammenkitning af f.eks. sandkorn. Stenene er sorteret efter kornstørrelse, og kornene er afrundede. Der er lagdeling, og reglerne gælder ikke altid for f.eks. kalksten og sådan noget. Så er der metamorfe ledeblokke, som dannes ved højt tryk og temperatur, uden at materialet smelter. Materialet er ledeblokke, der er omdannet af sedimentære eller vulkanske ledeblokke. Nogle gange finder man metamorfe sten, der har været omdannet 1 til flere gange. Så har vi et eksempel på en ledeblok, som for eksempel kunne være porfyren. Et eksempel på en porfyr kunne for eksempel være den, som vi viser på billedet her, en rummeporfyr. En porfyr er dannet af størknet lava fra vulkaner. Mens lavaen endnu befandt sig dybt nede i magmakammeret, begyndte nogle af mineralerne at samle sig og danne krystaller, som så er dem, vi kalder strykhorn, og resten af lavaen forblev en flydende masse. Ved et vulkanudbrud førtes lavaen op til jordoverfladen, hvor den hurtigt størknede. Grundmassen, som havde været flydende, nåede ikke at danne store krystaller, men blev så finkornet, at man sjældent kan se de enkelte krystaller. Porfyrer er altså lava-stenarter med en finkornet grundmasse, hvori der findes et større eller mindre antal strykhorn. En porfyrit er en porfyrtype med en anden mineralsammensætning. Den er kendetegnet ved mange strykhorn, som den kan ses i Venjan-porfyritten, hvor over halvdelen består af strykhorn. Et andet eksempel på en ledeblok kunne være en Kinediabase, som man let kan kende på sit blomkålslignende udseende og er almindelig på østdanske strande. Kinediabasen er desuden et eksempel på en gangbjergart,
hvor en smeltet stenmasse er løbet ind i en sprække nær jordoverfladen og størknet hurtigere end en granit, men langsommere end en basalt. Man kan finde kindediabasen langs kysterne ved Kattegat, Storebælt og Øresund. Ja, og her kan vi så se et billede af Danmark, som der ligner til den der, vi har i bogen. Her kan man så se 3 forskellige zoner. Den ene zone, det er så den brune her, som der man kan se i Øst-Danmark og den øverste del af Danmark. Og noget af det er dækket af blå. Og så kan man så se den lysebrune og så en brun-agtig farve igen. Den største del af den brune farve, som man kan se på Sjælland og Fyn og cirka halvdelen af Jylland, det var Danmark, som var dækket af is her under den sidste istid. Og det er så her, hvor man vil kunne finde alle de forskellige sten og så videre, der er blevet ført med ledeblokke og isen fra Norge, Sverige, Finland og så videre, alt efter hvor man er i Danmark. Så kan man så se den anden her, den lysebrune farve. Her kan man se i kanterne op, som går op imod den brune farve. Der vil man kunne finde sten, som ligger sådan lidt hulter til bulter, alt efter hvor man er. Og de sten, det er så de forskellige, der er blevet ført med smeltevandet, efter der isen er smeltet. Og så kan man så også til sidst her se de mørkebrune. Der vil man slet ikke kunne finde nogen sten fra den sidste istid, men man vil dog kunne finde sten fra den næstsidste istid, som stadigvæk vil være der. Og så, så i den lysebrune, der vil man også kunne finde hovedsageligt sand, som er blevet ført med isblokkene. Og her der kan vi så se et kort af alt efter andel af baltiske og norske sten og alt sådan noget. Og ledeblokke der, hvor det har dækket Danmark. De steder, hvor det er mest rødt, der vil det være baltiske, og der, hvor det er mest blåt, der vil så være, hvad det hedder, norske. Og som man så kan se, deroppe ved Nordjylland, der er det helt norsk. Og så ved Sjælland og Sydsjælland, der er det helt baltiske. Og så er der så i midten her ved for eksempel Horsens og sydlig Aarhus og Vejle, altså noget, hvor der har været lidt en blanding.